studentermedhjælper her i Røde Kors og arbejder særligt med oplevelsen, som jeg er inde i lige nu. Og oplevelsen den er bygget for, at vi kan vise både skoleelever og afdelinger som jer, hvad Røde Kors går og laver. Og særligt skoleelever har vi inde flere dage om ugen. Nationale aktiviteter som genbrugsbutikker, som I måske kender lidt til, eller mågetjenesten og så videre. Så der er nogle ting, som unge mennesker i dag faktisk ikke er helt klar over, vi går og laver, hvor stor en organisation Røde Kors egentlig er. Så det er det, vi forsøger at vise herinde. Og det gør vi med det her interaktive oplevelsesrum, som er lidt ligesom et museum. Forskellen er bare, at man må gerne pille ved tingene. Det handler om at åbne skufferne, om at lytte på nogle ting. Vi har noget VR, som er de her briller, hvor man bliver nærmest rundt på. Og normalt så står jeg jo herinde og spørger, hvad ved I egentlig om Røde Kors? Men det tænker jeg, at I har en rimelig god idé om, hvad Røde Kors egentlig er for en organisation. Så det vil jeg ikke kede jer med, end den man selv kender. Og så kan man smage på noget medhjælpsmad og høre fra en mand, der sidder i fængsel og har en fængselsbesøgsven. Så det er også det, I nu får lov til faktisk, at I skal have lov til at kigge rundt. Og nu står du, Sofie, her siden af skiltet, så I kan se, hvordan det er bygget op. Og det er nemlig bygget op, så at de både har noget nationalt og noget internationalt, men det er bygget op i sådan nogle små kuber. Og hver kube har så sit eget emne og sin egen farve. Så her har vi for eksempel en gule kube, som hedder Når katastrofen rammer. Og det starter med, at man kommer ind, og så man læser lidt om, hvad er egentlig, når katastrofen rammer. Og så går man videre ind i det næste rum. Og det er så herinde selve oplevelsen, som vi kalder det, foregår. Og det er så her, man enten kan lytte eller se, eller så videre med de forskellige. De skynder sig at trække hende ind på forsiden. De rusker i hende. Hun ligger helt stille, men er ved bevidsthed. Den ene tager sin mobil frem og ringer 112. Hvad kan jeg hjælpe dig? Jeg ligger stadig på vej, og hun løber rundt af bilen. Vi er lige trykket ned på fortovet. Okay. Er det kun hende, der er kommet til skade? Kan du se, om der er andre, der også er kommet til skade? Nej, det kan du. Okay, hvor ringer du fra? Det er Roskildevej. Det må være Roskildevej. Kan du se, hvad nummer det er? Efterhånden er en del mennesker kommet hen til ulykkesstedet. De står rundt om kvinden og taler om, hvad de skal gøre. En mener, de skal vælge hende om på ryggen. En anden siger, at det vil bedst at lægge hende på siden. Der vil stadig gå noget tid, inden ambulancen ankommer. Og de minutter er meget kritiske for, om kvinden overlever. Det er nu, at førstehjælp kan gøre en forskel og være med til at redde menneskeliv. Kan du førstehjælp? Det går kun det at se, vi skal se. Og det der med, at der er hjemme, vi skal ikke få os ud.
Jeg hedder Karen, og jeg er frivillig i julehjælpen i Røde Kors. Nej, det er der nemlig. Jeg snakker tit for os til lov, så sidder vi telefonerne og snakker på det længere. Etagen er bygget op. Kan du snakke lidt højere? Ja, hvis I kommer herop, skal jeg nok snakke lidt højere. Godt. Som sagt er hele ideen i sådan en bygning som den her, det er, at alle etagerne er indrettet ens. Det vil sige, der er en midtergang, og så er der nogle sidekontorer, hvor alle er monteret med skælderum, så man kan lave dem fleksibel, større eller mindre. Der var en gang, hvor alle, der var ansatte på kontorer, de havde en stor drøm om at få deres eget kontor. Så fik man, da jeg startede i tidernes morgen for mange år siden, så fik jeg sådan et lille kontor, jeg delte med en anden. Så fik jeg mit eget kontor, og så fik jeg et 2-personers kontor for mig selv. Sådan nogle, som jeg kalder rygekabiner, hvor man i fred og ro kan sætte sig ud og føre nogle samtaler, uden at blive forstyrret af det. Yes, men jeg vil foreslå, at vi tager op og kigger på anden etage. Indretningen er identisk. Alt er lavet til det her hus. Altså specielt fremstillet til det her hus. Det er de samme gulve, der ligger her, som der blev lagt i 40'erne. Det er de samme lofter, det er de samme lamper. Så identiteten den er bevaret. Og der er mange sådan pudsige små detaljer, som hvis man nu rører ved det her paletter, når vi skal op ad trappen, så er det flettet med læder hele vejen op. Og det er der stadigvæk fra det blev bygget. Det er fantastisk. Elevator, der er 2, der skal med elevator. Vi har vores egen private elevatorfører. Så en op ad gangen. Jeg kunne godt tænke mig lige at gå et stop på første sal, fordi I skal lige se en sofa. Hvorfor skal vi se en sofa inde i kantinen? Bare en rør ved den. Den er lavet noget specielt. Er vi friske? Ja. Jeg har fået en bog på et amerikansk bibliotek, og lave det lidt. Okay. Altså ikke for grund til dig, men man må lave. Godt. Lad os lige snige os ind her. Tænk lige over, den har været der og været brugt af 100.000 afdele igennem mange år. Det må være hestehår, den er lavet af. Rigtigt, den er lavet af hestehår. Ja, Det var møbelmanden, hva'? Deroppe, der kan man se, amtet det rækker jo rundt ud over nogle kommuner i København. De der folkedragter, de er udskidt fra Amager. Vi havde mange hollændere, der flyttede op og dyrkede kartofler på Amager. Så her har hovedbestyrelsen holder møder her, der bliver også holdt kurser og større seminarer. Nu er det sådan nogle praktiske lille børne. Der skulle 10 år til at flytte. Og så var det poster og stole med tørstående varme af. Nu er det nødt til at være lidt praktisk, fordi nogle gange er der også. Kom indenfor. Og man skulle se kvinder sniger sig ind på alt. Ja. Prøv lige at kigge på den øverste række af billeder, og fortæl mig, hvad de siger jer. Den øverste række er... Hvad er det for nogle? Ja, hvad er det for nogle? Masse gamle mænd. Ja, det var godt. Tak. Det var Uwe. Men hvad er det for nogle mænd? Er der nogle særlige kendetegn ved dem? Det er sådan nogle med uniform. Ja, præcis. Hele den der første periode, husk på, der handlede det jo meget om krig og fred og redde sårede. Derfor havde man officerer. Det var
Det var jo generalmajorer og generaler og alt sådan noget, der prægede de første mange år. Hvis jeg så rykker ned i anden række her, så er der lige pludselig ikke nogen uniformer. Så vil det måske endda ikke meget liberalt, så der er ikke mange kvinder. Ja, det er der heller ikke, hvis jeg er mange mænd, mener jeg. Undskyld. Der kommer læger i. Professorer og læger. Det bliver det store forløb hele vejen herhen til. Og så sker der her, kommer kvinderne ind. Og de gjorde så rent bord i nogle år. Og her havde vi vores yngste generalsekretær. Præsident Hanne Line, som i dag har, hun var jo ikke mere end 30 år, tror jeg, hun blev præsident. Hun sad nu en stor stilling i Novo Nordisk. Så var der Svend Bak Jensen. Han sad i en periode på 4 år, og nu er det Jette Rumpel. Har nogen af jer hørt om hende? Set hende? Ja, jeg tror også. Hun er faktisk i huset. Hun sad inde på Anders. Hun troede, at jeg var inde med første hold, men hun skulle til hus, men jeg tror ikke, hun er der nu. Så der er eftersøg. Erin og Anders er hjemme. Han er i Ukraine lige for øjeblikket. Så er det her, han arbejder fra. Og han kan godt lide, at der er nogle ting, der minder ham lidt om de forskellige steder. Her har vi de indsamlingsbørserne igennem en årrække. Og man kan sige, at det har udviklet sig noget med tiden. Nu har vi den her, som vi kender alle sammen. Hvad bliver den næste? Fordi der bliver mere og mere færre kontanter og mere mobile pay. Så jeg har også været ude nogle gange både i Vest- og Østafrika og i Vietnam. Så har man altid en lille ting med hjem fra Danmark. Og det samme er jo så, når Anders har været ude, eller modtager nogen her, så har de jo også en lille ting. Og det er meget af det, det er jo sådan noget junk, ikke? Der har vi så Jutlandia på et askebær, og det er jo historien, hvor vi kan se et modelskib derovre i sårede soldater. Men man tog flere og flere af lokalbefolkningen under behandling også. Det sejlede 3 gange til Danmark med svært kvæstet, som man ikke kunne operere på skibet, men som kunne reddes ved at komme til Danmark. Det var alligevel en lang sørejse, men alligevel. Så det er en af de stolte, store, synlige aktioner, Dansk Røde Kors stod for. Det var Jutland. On the island of love, I'll settle down with you. On the island of love, my dreams will come true. Look up above at the sky so clear and blue. Through all the misty mornings, I'll come following you. When I see you, bønner, halve æbler med gelé og kraftig
flødesovs. Så glider det hele meget lettere. Og det står jo op fra buffeten her, så I skal op og lige gå en tur rundt om. Du er med. Ja, du er med i dag, ja. Look upon us misty skies, put on your golden wings. Ja, ja. De er ikke, der er skål. Nej, det er ikke, der er skål. Nej, det er ikke.